greb og snup. Søndagens husblad er et op. Så det har vi ikke med endnu. Eller skovbrænden, sådan en mark bliver brændt af. Det er ikke nogen for sjov at spille på den måde. Eller tørke, en hel ens husblad tørke. Eller oversvømmelse og sådan. Så altså, det er svært nok i forvejen at spille farming simulator. Pludselig gør det helt vanvittigt svært. Så lad os se, om jeg kan få min vægt på. Fertilizer er vejen. Så lad os lige prøve, om jeg kan alligevel. Det kan godt være, at jeg vender forkert. Så jeg kan ikke rigtig komme til. Åh, oh, det vil den gerne. Så får vi simpelthen en vægt på. Skal vi have den her på? Det der A-worker, så bruger den ikke noget. Ellers skal man altså, så skal man til at fylde op, hvad det gider altså man ikke. Så skal man fylde det op selv. Står for langt lidt bakkes tættere på. Sådan der, så vil det være en god idé igen. Så luk lågen ind, og så få den ned på marken. Så sådan en roller, sådan en, der kan trumle jorden. Så nu er jeg ikke engang, hvor min, jeg havde en stor traktor, og det er den, der trækker sten nu, så den må gøre sådan noget der.
køre den her ned og sætte den klar med den marken. Altså den er lynhurtig, den her, så den kan ikke sætte den i gang, før den er færdig med at kultivator og sten og sådan. Nå, var det ikke der? Det synes jeg meget godt kort til mig, fordi det er nogle store marker, de er billige og firkantede. Og så har jeg dog også... Markerne er billige og store. Lige finde ud af, hvor hun skal smide de der sten. Der er den der lille mark her. Godt gør det derinde. Nu er det jo så dumt, hvis jeg skal bruge den til at så græs og sådan noget. Så synes jeg ikke, må lige finde, hvor hun skal smide de sten hen. Vi kan ikke gøde, før den er færdig dernede, for den er lige hurtig, den her. Jeg kan lige stille den hernede og save. Godt sprøjte selv og sådan noget, men så hvis jeg sprøjter selv, så skal jeg ned og fylde den op og sådan noget, det gider jeg altså ikke. Det er besværligt nok det, jeg gider ikke, at jeg skal ned og når den bliver tømt, jeg skal fylde den op hver gang. Så vi kan lige sætte den her. Skal vi smide de der åndsmæs sten. Jeg kan lige se om jeg kan også godt sige, at den her mark er fin nok. Må lige finde ud af, hvor smider vi sten. Du så Q og E, tror jeg det var. E. Vi har en lille mark hernede. Hvor går der, hvis man kunne så... Den der mark 53, må lige starte med at købe den. Så det er jo sådan lidt langt væk, og... Men må lige gøre det, så må lige gøre det til starten med, lige for at komme i gang. Og nu skal de trykke X. Nu må lige stop nu. Stop, tryk X. Og skal lige lidt mere fart på. Ja, så kan jeg ikke smide, de her sten skal ikke smides omkring ude i kanter, så fordi så de der A-worker kører ind i dem, ja. Så jeg synes også, det er synd at smide sten ind på den her mark. Det kunne være, jeg kunne bruge dem til at så græs eller noget.
græs til køer eller et eller andet. Så jeg kunne ikke smide stenene, men jeg har købt noget andet. Jeg har ikke tid nu til, fordi jeg er på stress af det her. Jeg har ikke tid til at kigge på det nu. Jeg købte, jeg ved ikke om det er en gård, der er noget andet over på siden af. Men jeg gider ved at lave det her, så det gider ikke køre det her nu. Så er jeg drejet forkert vej. Så må vi lige fortsætte, fordi nu er drejet forkert. Det kan godt være, at man kan, man kan skovle, hvis man har sådan en frontlæser, frontloader der, ved jeg, hvad det hedder på dansk. Sådan en skovl, og man kan skovle dem op i en trailer. Og have sådan en trailer og fylde op med nogle sten. Så lige nu, jeg leder efter et sted at vende, det kan man så nok ikke. Så skal vi lige ned til butikken og vende. Ja, måske en her, det er ikke sikkert, at jeg kan komme rundt. Fordi der er sådan en sten, det er ikke sikkert, at jeg kan komme rundt. Fordi den sidder bare fast. Altså, der er lidt sødt at ødelægge en mark og kylde sten på. Jeg har købt sådan noget, der ligger på siden af min farm. Der ligger et eller andet, jeg ved ikke, hvad det er for noget. Så kan jeg godt starte. Jeg gider bare ikke at fylde min farm op med, altså min gårdsplads på min farm. Jeg gider ikke begynde at fylde den op med sten. Fordi så vil det være vejen der hele tiden. Jeg har købt noget på siden af her, som jeg ikke ved, hvad jeg vil lige køre ned. Så nu har jeg kørt forkert igen. Jeg kører den lige ud jo. Så jeg tror sådan, at den mark, det er... ligger helt anderledes.
klikker jeg forkert på en mulig måde. Stop nu, ved at køre en bus. Altså, jeg kender ikke det her kort, så jeg går ud for, at den ligger sådan bare ikke her den mark. Vi er på vej et helt andet sted hen. Så den er sådan, skal lige tage den af, fordi jeg kan ikke blive svært ved at køre rundt på den her. Når jeg skal finde ud af, nu så finde ud af, hvor den mark er henne. Det er nemmere, hvis jeg lige kan koble den her af. Så jeg lige skal køre rundt på den her også. Eller så må jeg gå hen, og kigge, hvor stille traktoren, så må jeg gå, fordi jeg er svært ved at komme rundt den her. Så må lige stille traktoren her til at finde ud af, hvor jeg skal hen. Så det er det, vi gør. Stiller den simpelthen der, fordi jeg kan ikke finde ud af, hvor jeg skal ind. Så kan vi save den der. Jeg skal ind på den der mark 105. Og jeg købte det der område, har jeg jo købt. Og nu er min computer crashet. Den er tør for strøm også, så det er lidt svært. Jeg snakker det hele det område her. Hele det område, hvor jeg lige går rundt og kigge. Hele det område har jeg købt. Og den mark 105, må lige se hvad der er. Men der er ingen grund til at smadre. Der er også en stor mark her, 106. Så er der ingen grund til, at jeg ødelægger min mark. Det var jeg skulle bruge den jo. Så må nu computer crashet. Nu igen. Jeg nåede lige at save. Klokken er 11:45. Så stadig ved at uploade her. Vi fortsætter bare. Jeg skal lige ud af den så. Jeg må lige gå rundt på min farm og se hvad er hvad og hvor stort der er og sådan. Så det kan godt være, at jeg skulle bruge den der lille marker. Så tænk på lige at spise noget mere toastbrød. Ost og skinke sennepsnack. Logge på her, simpelthen der er mit billede med den abe, der er forsvundet. Den abe, jeg har på om morgenen her. Så starter bare op igen. Jeg skal lige ud af lens.
Så og lige få startet op igen. Jeg skal også have noget at spise. Jeg kan kun lave én ting ad gangen, ja. Så vi starter lige derop og så går ud og spiser nu. Vi skal tid til at starte ordentligt op. Jeg skal lige låne de der billeder, så jeg ved, hvornår den er. Den er crashet 1000 gange. Den er ikke startet op endnu, fordi der mangler der kom det. Så kan man gøre nu. Launch. Nej, nu klikker jeg forkert. Kom til at klikke på Farming Simulator 19. Det er fordi den lagger der. Men jeg tror det var 22 jeg startede op her. Men jeg har ikke tid til det nu, fordi det tager 2 minutter. Jeg vil gerne vide også hvad jeg uploader her. Der er heller ikke noget strøm på. Jeg tror simpelthen vi må skifte kamera. Skifter lige et kamera her. Endnu en gang. Og kamera tør på strøm. Det der kamera endnu en gang. Jeg vil have upload. Jeg vil have at låne her. Klokken 10 minutter 12. Det vil sige, at jeg skal også have noget mad. Jeg er på vej ud og spise noget toast. Så det kan vi godt optage. Så ellers kan vi dreje nu og sidde. Vi kan lige dreje mit bord, så kan jeg sidde lige inden. Jeg er lige stille med traktor, nu skal jeg lige gå rundt på min farm og finde ud af, hvad der er for noget, jeg har købt og bygning og sådan. Så, men ikke lige nu, fordi jeg skal ud og spise toast, men jeg skal lige slukke det kamera, der står derovre. Så slukker simpelthen det her video. Slukker det der. Starter op her igen. Så vil jeg lige spise, lige lave toasten, den vil jeg optage med et andet kamera.